Et lettere liv, minus 7 kilo på 14 uger. Et online forløb for dig, der vil tilbage til din naturlige vægt og ikke orker flere slankekurer nogensinde mere overhovedet. For dig, der vil have skovlen under dit vægtproblem nu, og som har tænkt dig at få det godt med din mad, din krop, din vægt og dig selv for altid. For dig, der har prøvet alt og som er temmelig frustreret over, at lige meget hvad du gør, så sker der ikke det, du vil. For dig, der kæmper med vægten og som i den grad trænger til en løsning, der bare holder. Oplever du sommetider, at du igen har spist noget, uden at du lige lader mærke til, hvordan det kom ind i din mund? Er du træt af at tælle kalorier, og gider du ikke flere forbud og kogte gulerødder? Har du helt glemt, hvordan det er at have et normalt og afslappet forhold til mad, og virkelig nyde dine måltider? Tænker du nogensinde, at så kan det også være lige meget, og nu må du bare acceptere, at du aldrig nogensinde bliver slank? Og kan du blive lidt nervøs over, om det virkelig også kommer til at gå sådan? Du kan blive slank igen. Det kan godt lade sig gøre, også for dig. Nu skal du høre. På de 14 uger bliver du guidet ud af tvivlen og ind til det sted i dig selv, hvor du kan mærke, hvad du har lyst til, og hvor du får lyst til at gøre det, der er godt for dig. Med et lettere liv, minus 7 kilo på 14 uger, får du dig selv med hele vejen. Du får alle mine mange års erfaringer i de 14 lektioner og videoer, sammen med min forståelse for, at du virkelig har forsøgt alt, hvad der står i din magt, og du får ikke en eneste løftet pegefinger. Du får en effektiv plan, der trin for trin giver dig de handlemuligheder, som kan gøre dig slank. En god fornemmelse af dit slanke og fantastiske fremtidsjeg, sådan som du vil have det. En guide til den helt afgørende ro, så du kan blive fri for de tanker, der giver problemer og bekymringer, og i stedet for at se dit næste skridt fremad. En super strategi, der lige nøjagtigt fortæller dig, hvad din krop vil have dig til at spise og ikke spise, og den vil du virkelig gerne kende. En række nemme værktøjer, så du kan lægge de negative tanker bag dig og erstatte dem med nye. En uvurderlig viden om, hvordan du beskytter dig selv, så du kan føle dig tryg, mens du taber dig. Hvad siger du til at få indsigt i dine gamle mønstre og vinke farvel til overvægten? Til at blive ven med din krop og nyde den og værdsætte den. Til at reagere med det samme, hvis du har taget lidt på. Og hvad siger du til at kunne nyde maden og særlige lækkerier med god samvittighed? Og til at kunne sige nej tak og være noget så tilfreds med det. Online forløbet kører 2 gange om året, så hold godt øje med tilmeldingsfristen. Programmet følger Slankestudiets lektioner, som du altid har adgang til, hvis du er medlem. Hver uge får du en lille video og 3 små opgaver, som du nemt kan have med dig i ugens løb. Der er en opgave inden for mad, krop og motion og tanker og livsstil. Og hver uge kan du dele dine erfaringer med de andre deltagere og nyde godt af fællesskabet. Investerer du bare et par timer om ugen, vil du være et helt andet sted efter de 14 uger. Mere bevidst og klogere på dig selv, sundere vaner, og ikke mindst er du blevet lettere på vægten. Du har fået en endnu bedre fornemmelse for din krop, og du er blevet gladere for at bevæge dig. Du har ryddet op i dine måltider, så de både frister dit øje, begejstrer dine smagsløg og glæder din krop. Og du har fået mere ro for dine tanker og bedre plads til dine følelser. Du har fået mere frihed og en god oplevelse af, at det nytter noget at tage sagen i egen hånd. Vil du være med, så kig nærmere på Slankestudiet og online forløbet Et lettere liv, minus 7 kilo på 14 uger.